Ja, jeg står her sammen med Anders Jensen, og vi er i Strallo. Anders, du er jo barnefødt herude. Strallo, dengang du var dreng, og så i dag, der er stor forskel. Det bor herude er der, men selve byen, det der er der stor forskel. Nej. Den har faktisk været sådan. Jens ja. Mageri og det der, det er jo væk. Ja. Ellers så er det faktisk det samme. Men der var mere handel i Strallo dengang? Der var mere handel. Der var en 2-3 tømmer og en brus og en skrædder. Og ja. I dag har vi ingenting. Ja, vi har en genbrugsbutik herovre. Ja. Så. Men I har over forsamlingshuset, det er der, vi ja. Er i dag. Ja. Anders, jeg tænkte over, hvad er der aktiviteter her i forsamlingshus? Jamen, der er jo private fester. Ja. Og så har vi menighedsråd, holder alle de møder her. Ja. Og så har vi torsdagshygge, ja. Som vi kører vinter halvår ja. Med mellem 25 og 30 ja. Hver gang. Hvor vi starter klokken 9:30 med en rundstyk. Ja. Og så bliver der spillet kort eller rummikup eller forskellige spil. Og ja. Så har vi mellem 4 og 6, der går op ovenpå og spiller billiard. Ja. Men hvad har I af foreningsliv tilbage ud over her i Strallo? Jamen, vi er medlem af SLGU. Ja. Som har billiard her, ja. Og så har de jo en rigtig flot cykelbane hernede ja. Med shelters, hvor det kan lade sig gøre overnat. Ja. Og så har vi jo, ja, vi har så lavet en natursti ja. Hernede rundt igennem brinkerne og ja. En lille sø dernede, ja. Ja. Hvor der er rigtig godt besøgt ja. Med folk udefra, der kommer og skal have det eftermiddagskaffe, og det er lige i sommertid. Ja. Og der er 2,5 km rundt, sådan en lille sti der, så ja. Det er en lille hyggelig sommertur. Ja. Sådan, nu er det jo sommer, nu er vi er her i forsamlingshus. Hvor mange arrangementer har I om året? Jamen, vi har cirka 50 ja. Arrangementer, alt i alt. Og der er de 35-40 af privatfester. Ja. Og så er der ellers foreninger, der holder. Ja. Men der er også noget med, at Dorte har været her i 12 år, men hun vil til at takke af, kan jeg forstå. Ja, det vil hun desværre. Ja. Men, men hvad så? Så må vi finde nye kræfter. Ja. Hvordan er det med bosætningen herude? Flytter der folk hertil, eller hvordan? Der flytter folk hertil. Ja. Så vi har faktisk ret mange huse til salg herude. Nej. Så der kommer nye folk løbende. Ja. Sådan fremadrettet, hvordan ser du Strallo om nogle år? Jeg ser nok sådan faktisk ligesom den er nu, ja. med de aktiviteter, vi har. Ja. Vi får flere aktiviteter. Nej. Men håber på, at huset vil være beboet, selvfølgelig. Ja. Ja. Så. Ellers noget, sådan, du kan fortælle om Strallo, Anders? Jeg mener jo, det er en lille hyggelig landsted. Ja. Vi har luft omkring os og ja. Natur. Ja. Fiskesø. Fiskesø. Ja. Den er så aktiv mere. Nå, det er den ikke. Nej. Det er jo en skam. Ja, det er en skam, men ja. Sådan er det jo. Ja, jeg er lige nu aktiv. Men det vil jo sige, at en del af dem, som også kommer om torsdagen til torsdagshygge, de kommer på lov fra andre byer, gør de her. Det er, de kommer fra en hel del fra Ølgård af, ja. Men det er gamle Strallofolk, som ja. Kommer tilbage igen. Ja. Og så jeg kan også lige fortælle, at vi har en julebasar hver år, ja. Som vi afholdt sidste weekend. Ja. Med 90 spisende. Ja. Det er flæskesteg. Ja. Og så er det borgere og så tidligere borgere, der kommer? Ja, det er. Så kommer der, og der kommer børn hjem. Ja. For at være med. Ja. Så det er en rigtig god dag. Ja. Så man kan sige, at fordi de er flyttet fra by og ind til Ølgod, for det er nemmere, når man bliver ældre, når man skal handle, så kommer de i livet tilbage til arrangementer. Ja, det gør de. Ja. Så. Ja. Jamen Anders, ved du hvad, jeg vil sige tak, fordi jeg må kigge ud til her torsdag. Så I må have en god jul. Jo, tak i lige måde.